Tre danske skakmestre er blevet udfordret af tre piger, hvor den yngste er 13. De ungarske Polgar-søstre er en skaksensation. De er klart verdens bedste kvindelige skakspillere, men også de mandlige skakmestre frygter dem. Nu udfordrer de den danske elite, og de kan følge slagets gang her i TV2 de næste tre aftener. Kurt Hansen, Lars Bo Hansen og Lars Sandorf mod Judith, Zusha og Zofia Polgar. Velkommen til en usædvanlig skakoplevelse. Der blev skrevet mange autografer på Hotel Europa i Åbenrå i dag. Verdens tre stærkeste skakpiger, søstrene Polgar fra Ungarn, er på dansk besøg, og de indledte en 3-dages hurtig match mod de bedste danske ungmestre. Vi ser til venstre den 20-årige Zusha Polgar, i midten er det den bare 13-årige Judith, og så har vi den 15-årige Sofia Polgar. Far Laszlo og mor Clara så til. Opgaven var ikke kun let. Judith Polgar er for tiden verdens stærkeste kvindelige skakspiller, uagtet man har en sovjetisk verdensmester for kvinder. På den samlede verdensrangliste er hun nummer 60, og den rigtige verdensmester, Garry Kasparov, måtte forleden hedde nogle ord i sig om, at kvinder ikke kan lære at spille lige så godt skak som mænd. Han indrømmede, at han en dag kan komme til at sidde over for en Polgar i sin kamp for verdensmesterskabet. På den anden side af bordet kunne Judith se Lars Sandorf, international mester og Danmarks mester 1988. Lars Sandorf er ikke sådan at spille bold med, og han har klaret det første parti remis. Her er vi i andet parti, hvor vi går ind efter 34 træk. Ved siden af mig sidder Erling Mortensen, som TV2-seere vil huske som den, der helt overraskende besejrede stormester Bent Larsen i omkampen om Danmarks mesterskabet i skak i pinsen. Erling, her ser vi altså stillingen mellem Judith Polgar som hvid og Lars Sandorf som sort. Og Judith Polgar spiller sin bonde fra B2 frem til B4, og så vil du påstå, at hun har fordel. Hvordan kan det være? Med det træk, så er stillingen fastlagt for lang tid fremover, i det er svært at lave nogle bonde gennembrud. Vi kan se, at de hvide bønder står på sort, og den hvide løber bliver ikke hindret af sine egne bønder, og den har en ret stor aktionsradius. Ser vi på de sorte bønder, så ser vi, at de står på samme farve som den sorte løber, der dermed er spærret inde bag ved sine egne bønder, og vi kan se, at den i øjeblikket kun har to felter, den kan flytte til, for eksempel. En anden faktor i stillingen er A-linjen. Den eneste åbne linje på brættet er selvfølgelig vigtig i slutspillet, og vi kan se, at det beherskes af det sorte tårn, men det er kun af midlertidig karakter, i det vi altid kan bytte tårnet. Ja, det er ved at spille tårnet hen og udfordre det sorte tårn i A-linjen. Ja, simpelthen. Og det sker også senere. Der spilles hurtig skak, og hver spiller har 30 minutter til hele partiet. Det betyder, at Lars Sandorf allerede kun har 2-3 minutter tilbage. Hvordan er hans muligheder egentlig for at forsvare den type stilling, vi lige har set på så kort tid, Erling? De er ikke gode. Judith kan i ro med stille ham forskellige fælder, som han lige siden skal tage stilling til. Med normal betingelsestid ville han måske kunne forsvare stillingen, men med få minutter tilbage på uret er det en umulig opgave. Judith Polgar er verdens stærkeste 13-årige skakspiller nogensinde, men hun har en masse rutine på trods af sin alder. Hun har spillet siden hun var 4-5 år gammel, og hendes teknik kan vi blandt andet se på, at hun laver en masse træk, der sådan set bare trækker tiden ud. Det vil sige, at hun spiller ikke sin fordel ud så hurtigt, som det kan lade sig gøre, men sørger for, at Sandorf bruger ekstra tid, og dermed kommer nærmere og nærmere til ikke bare at stå skidt, men også at tabe på uret. Så er vi tilbage på vores grafik. Der er spillet ikke mindre end 25 træk, siden vi så den sidst, blandt andet på grund af Judiths manøvre. Hvad er der så sket nu, Erling? Ja, nu er der sket det, at der er byttet nogle brikker af, blandt andet springerne, men stillingens struktur er den samme. Vi kan se, at den sorte løber er nødt til at holde bunden dækket, som er truet af den hvide løber, og samtidig kan vi se, at den hvide konge hele tiden truer med at trænge ind på de svækkede sorte felter i sort stilling. Og det betyder altså også, at den sorte konge er nødt til at blive på sin post. Da sort jo skal trække hver anden gang, så har vi det, der hedder træktvang. Og det betyder, at Lars Sandorf faktisk er ved at være i en helt håbløs situation nu. Ja, det må man sige. Uanset hvad han gør, så tager han enten en bonde, eller den hvide konge trænger ind i stillingen.
Og mens Lars Sjandorf kæmper desperat for at redde stumperne, kunne jeg godt tænke mig at vide, Erling, hvad dine forventninger på forhånd til matchen har været. Jo, jeg er egentlig ret optimistisk på det danske holds vegne. I det, jeg mener, at der er et svagt punkt på det ungarske hold, nemlig Sofia, den mellemste af søstrene. Alle de tre polgars søstre har lavet stormesternormer. Men hvis vi ser på deres styrketal... Ja, her skal vi lige sige, at Lars Sjandorf så, at han havde under 10 sekunder tilbage på uret, og derfor opgav. Og nu underskriver de så partilisterne, og Judith Polgar har vundet 1,5 over Lars Sjandorf. Men du sagde altså, at Sofia Polgar var det svage punkt, og måske ville afgøre. Det tror jeg, ja. Jeg mener, at Judith og Susha, begge to kan spille omtrent lige op med danskerne, men jeg mener, at danskerne bør kunne slå Sofia. Og vi mener altså på den måde, at de olympiske mestre for kvinder trods alt er lidt svagere end de danske ungmestre endnu. Ja, det regner jeg helt bestemt med. Lars Sjandorf, havde du for stor respekt for Polgar-familien i dag? Det tror jeg egentlig ikke. Jeg spillede udmærket, men det gjorde min modstander altså også. Og jeg vil sige, det burde have blevet til 2 remier, men jeg spillede for langsomt i parti nummer 2 og tabte grunden tiden. Har hun en god slutspilsteknik, Judith? Ja, jeg havde egentlig forventet, at hun mest var angrebsspiller, men hun havde en fin positionsforståelse også. Hun er en rigtig stærk spiller. Og Judith var det sikkert også, at de mange skoleskakpiger fra Aarhus og Åbenrå først og fremmest var kommet for at se. Her er storesøster Susa på 20 år. I mange år har hun været den stærkeste af søstrene, naturligvis. Om 14 dage kan hun i Politiken Cup på Fyn skrive historie, hvis hun bliver den første kvinde, der erobrer stormestertitlen på mændenes betingelser. Hun er træt, kommet lige fra Colombia via Budapest. Hendes modstander er 20-årige Lars Bo Hansen fra Nykøbing Falster, en meget stærk international mester, der flere gange har levet op til sin titel allerede. Han har vundet det første parti mod Susa efter glimrende spil. Her er vi i slutfasen på det andet parti. Lars Bo Hansen har fordel igen, men Susa Polgar kæmper desperat, for Lars Bo Hansen har mindst tid på uret. Faktisk er han kun få sekunder fra at falde. Kan det lykkes Susa at holde tiden ud, kan Lars Bo Hansen ikke vinde. Nu får han en dronning. Susa Polgar tager den, men om et øjeblik er der en ny brik, der kan blive dronning. Hvorfor søren tog Lars Bo Hansen den bonde der, i stedet for straks at tage en dronning? Og straffen er, at nu kan han ikke vinde, for hans tid er faldet. Og det betyder, at partiet er endt remis. Susa Polgar havde ikke materiale tilbage til at sætte mat med, og Lars Bo Hansen nåede ikke at sætte mat. Han fortalte selv bagefter, hvorfor han havde taget den bonde til slut. For at undgå at tabe på tid, for hvis modstanderen ikke har matchet det materiale, bliver partiet dømt remis, hvis min vinge skulle falde, før jeg når at sætte mat. Så det var praktisk skak? Simpelthen, jeg ville ikke risikere at tabe, så jeg var sikker på remis i hvert fald. Hvad ventede du dig på forhånd af familien Polgar? Ja, det er jo svært at sige. Der var ikke så meget andet at gøre, end vi må spille. Hurtig skak er en helt anden form for skak end normal skak, så derfor er det meget svært at forudse. Der kan ske alt muligt med tiden, som vi også så i anden parti i dag. Og der kan ske alt muligt andre ting, så derfor er det meget svært at forudse, hvordan det vil gå i hurtig skak. Var du lidt overrasket over, så let du egentlig fik dit 1,5 point? Ja, egentlig, men det skal jo siges, at Susa lige er kommet hjem fra junior-VM i Colombia, så jeg kunne på forhånd vide, at hun måske var lidt træt, og det kom jo også til udtryk i partierne. 15-årige Sofia var frisk nok, og hun skulle afgøre dagens match i sine 2 partier med Kurt Hansen. I lang tid blev hun anset for at være lidt af en grim ælling og stod i skyggen af sine søstre, fordi hun brød senere igennem end dem. Og så lige pludselig kom der alligevel et bomberesultat i Rom fra hendes hånd. Hvordan vil du karakterisere Sofia, Erling? Ja, hun er fyldt med gode idéer, og det så vi også i dag. Resultatet i Rom var jo bedre, end hvad både Fischer og Kasparov nogensinde har præsteret. Men vanskeligt var det for hende at skulle spille mod Kurt Hansen. For Kurt Hansen er mellem de 100 stærkeste stormestre i verden, og han var meget opsat på at gøre en god figur her. Deres 2 partier blev særdeles spændende. Det første vandt Kurt Hansen måske lidt for let, og her i det andet har Sofia Polgar faktisk haft fordel gennem åbningsfasen. Og så skal vi ellers se, hvordan det gik til slut. Sofia med hvid er i trækket, men hvad skal vi sige om stillingen her? Ja, som vi kan se, har Kurt fået vendt slaget, og alle hans officerer, de er faktisk rettet mod den hvide kongestilling.
Ovenikøbet så kan vi se, at kongens stilling er svækket. Der er en grim dobbeltbund på F-linjen. Hvis vi skal have en chance, er det med modangreb. Og Sofia Polgar forsøger sig med at tage bunden på C5 med sin bonde fra B4, og dermed stiller hun i hvert fald en meget konkret trussel. Ja, nu tror hun jo med at slå den sorte springer på D4, som er udækket. Og nu skal Kurt tage stilling til, hvordan angrebet skal føres videre. Og der er flere interessante muligheder, men han vælger en meget elegant forestillelse. Han spiller nemlig sit tårn. Ja, det kommer ned på E2, ja. Og nu har vi så nogle nye trusler fra Kurt Hansens hånd. Vi kan se, at hvid nu ikke kan slå den sorte springer, fordi i så fald, så følger der en dronning slår Henrik 2 mat. Og det vil sige, at vores pile er indrettet på den måde, at når den spiller, der i trækket laver træk, så er pilen gul, og når vi ser på følgerne af det træk, så laver vi pilen rød. Det vil altså sige, at hvis løberen slår den sorte springer, så sætter sort kort og godt mat. Hvad skal hvid gøre i stedet? Ja, der er jo andre trusler at tage stilling til. Ja, altså sort truer med at slå både på F3 og på F4 med sine to springere. Og det er meget svært for hvid at stille noget op mod alle de der trusler. Ja, det er et noget tungt kavaleri derude her. Hvid forsøger så at trække sit tårn ned på anden række. Og anden række er jo også meget svag, hvilket vi har set i de varianter, hvor der bliver sat mat. Så det hvide tårn forsøger at dække en ekstra gang på anden række, med eventuelt med virkning helt over mod mattruslen på H2. Men nu kommer der så en forceret mat. Vi kan se, at Kurt Hansen flytter sin springer med skak til den hvide konge. H-bunden kan ikke slå springeren på grund af bindingen, så der er kun to muligheder. Enten kan han slå med løberen, men i så fald, så sætter sort mat med sin dronning på G2. Eller han kan gøre det, som sker i partiet. Han kan flytte kongen. Ja, nu er det sjovt, du sidder og siger han hele tiden, fordi faktisk så er det Sofia Polgar, der spiller de hvide brikker. Og det fortæller jo noget om, hvordan internationale mestre er vant til, at når man spiller på det plan, så er det mænd, der spiller. Det men det er altså Sofia Polgar, der sidder her og er hende. Men i den her situation hjælper det hende jo ikke meget mod den danske stormester, at hun trækker sin konge hen på G1, fordi der følger en ualmindelig smuk mat. Lad os se her. Ja, Kurt Hansen slår den hvide bonde og siger dermed skak og mat. Og den hvide majestæt må give sig. Og det betød, at Kurt Hansen havde vundet mødet med Sofia Polgar med 2-0. Og det betød også, at de danske farver havde vundet dagens match med 4-2. I played quite badly both games, but I had quite a good position in the second, and then I played bad, but to lose against a good grandmaster, I'm not happy for it, of course. Sofia fortæller, at hun spillede skidt i dag. Hun havde ganske vist en udmærket stilling i det andet parti, men så spillede hun den alligevel væk og tabte altså 2-0. Videre fortæller hun, at familien kraftigt håber på at vinde slaget og ende med at vinde matchen. Og hun fortæller også, at hun faktisk har gode resultater i halvtimes skak. Et af de bedste resultater var, da hun spillede verdensmesterskab i halvtimes skak i Mexico, hvor hun blandt andet besejrede Bent Larsen. Kurt Hansen, var dit åbningsrepertoire i dag påvirket lidt af, at du havde stor respekt for første parti, og måske knap så meget respekt for det andet parti? Ja, det kan man godt sige. Altså i første parti spillede jeg i hvert fald meget, meget sikkert. Og så lavede hun heldigvis nogle fejl, så jeg vandt ret nemt. I anden parti spillede jeg mere risikabelt, men jeg havde sådan set på forhånd tænkt mig, at jeg ville eksperimentere med sort. Så det var sådan faktisk planlagt på forhånd. Det ville jeg også have gjort, hvis jeg havde fået sort først. Når du siger, at du vil eksperimentere med sort, er det så med henblik på senere turneringsspil med normal betænkningstid, eller hvad? Ja, både og. Altså nu skal vi jo spille med dem kort efter igen på Fyn, og derfor har jeg ikke tænkt mig at afsløre alt for meget her. Men det er også muligt, at noget af det, som jeg spiller her, at jeg vil analysere det noget grundigere, og så bruge det senere. Hvad havde du ventet dig af Polgar-søstrene, inden vi startede i dag? Jeg havde været regnet med, at de var taktisk meget farlige, men strategisk måske ikke så stærke. I hvert fald de yngste af dem. Og det ser også ud til, at det passer indtil nu. Tirsdag forsvarer de danske spillere 4-2-føringen i anden runde, hvor Kurt Hansen møder Susa, Lars Bo Hansen Judith og Lars Jandorf Sofia. Vi bringer historien om runden på TV2 fra kl. 22.10.
I de næste 15 minutter handler det om piger, der er meget unge, men de er skrappe, for de er verdens bedste skakpiger. Tirsdag var anden dag i matchen mellem de ungarske søstre Polgar og et hold af danske ungmestre på Hotel Europa i Åbenrå. De danske ungmestre havde taget føringen 4-2 på første dag. Til venstre ser vi Sofia, i midten Judith og til højre Susa. De tre søstre er olympiske mestre i skak, og for tiden er der ingen tvivl om, at Judith på bare 13 år er den absolut stærkeste kvindelige skakspiller i verden. Mor og far, Clara og Laszlo, har opgivet deres egne job for at kunne dyrke børnenes store evner. Allerede som 6-årige måtte de tre søstre vælge, hvilken vej de ville gå med deres erhverv, og det blev skak i alle tre tilfælde. Laszlo Polgar mener, at fra børn lærer at tale til de bliver 6 år, udnytter de ikke deres hjerne optimalt. Jeg tror ikke på, at børn genetisk arver et sæt færdigheder, men at alle raske børn potentielt er genier. Jeg tror, at alle børn kan blive genier på et eller andet område, skak, musik, matematik eller andet. I realiteten er det forældrene, der vælger, i det de begejstrer barnet for det emne, det siden vælger at beskæftige sig med, og derfor bliver tilfreds med. Laszlo Polgar er glad for, at hans børn har mange andre interesser. De ikke bare spiller bordtennis, de svømmer også og dyrker andre sportsgrene, men desuden interesserer de sig for at læse bøger, de samler på frimærker og de laver mange andre ting i deres fritid. I det hele taget virker de som ganske normale børn. Der er bare lige den forskel, at fra de var 6 år har det været bestemt, at de skulle være genier i skak. Der var nok ikke meget, der fik tilskuerne til at tænke på genier i den første af dagens to runder. Her ser vi Kurt Hansen i gang med at spille med Susa Polgar. Men Erling, hvordan var det, det var gået i de andre partier? Ja, Sofia fik en rimelig stilling mod Lars Jandorf efter åbningen, men så lavede hun en positionel fejl og tabte hurtigt. Ja, og i partiet mellem Judith Polgar og Lars Bo Hansen? Ja, der skete der det, at Judith Polgar spillede for hårdt på gevinst i en remisstilling. Altså, der var remis ved trækgentagelse, men på grund af matchstillingen formodentlig, så lavede hun et meget hasarderet gevinstforsøg og tabte. Ja, at vi kan sige, at situationen jo var ved at være lidt desperat for Polgar-søstrene. De var nu bagud med 6-2. Du har overskrevet tiden, siger Susa Polgar. Og det betyder, at selvom Kurt Hansen var ved at vinde, kan han kun få remis. Og det kun fordi Susa Polgar ikke længere havde materiale til at sætte mat med. Nu var stillingen blevet 6,5-2,5 til danskerne, og matchen var præcis halvvejs. Situationen kunne synes håbløs for de ungarske søstre, men jeg vil gerne vide din mening om, hvordan den første halvdel af matchen er forløbet, Erling. Jo, jeg synes egentlig ikke, man kan sige, at den danske føring er ufortjent, selvom den er ret stor. Og jeg tror, at det danske hold føler faktisk, at de har fået mindre pointudbytte, end stillingerne på brættet berettiget til. For eksempel har Susa to gange fået remis stillinger, hvor hun kun havde kongen tilbage, fordi hendes danske modstand har overskredet. Jo, men har det ikke noget at gøre med den spillestil, de har, de to hold, i den her kamp? Jo, der er ikke nogen tvivl om, at ungarerne spiller meget mere praktisk. De sørger hele tiden for at have mere tid på uret, danskerne. Og det kan vi jo se her igen. Nu er det Sofia Polgar, der spiller mod Lars Jandorf i det andet parti i dag. Og Lars Jandorf, han har kun 1 minut tilbage cirka, og Sofia, hun har 5 minutter tilbage. Hvordan udviklede det parti sig? Ja, Lars Jandorf havde en udmærket stilling efter åbningen, men så begik han nogle unøjagtigheder. Og vi kan se, at Sofia her har en kvalitet i overskud og oplagt gevindstilling. Og her opgiver Lars. Det var 1 point til søstrene Polgar i dagens anden halvrunde. Og vi går ned på det nederste bræt, hvor Susa Polgar spiller mod Kurt Hansen. Helt usædvanligt havde Susa Polgar fyret en af sine hjemmeforberedelser af i åbningen. En nyhed, som egentlig var reserveret til en vigtigere turnering, men som hun brugte nu på grund af søstrenes desperate situation. Det betød, at vi fik turneringens hidtil bedste parti, og vi skal se, hvordan det gik, før Kurt Hansen måtte opgive. Her har vi stillingen efter 16 træk.
Den hvide dronning står på E2, og der kom den hen som følge af den teoretiske nyhed, som vi i øvrigt ikke skal beskæftige os nærmere med. Hvordan vil du bedømme stillingen, Erling? Ja, vi kan se, at hvid er foran i udviklingen, og Kurt Hansen har med sort ikke fået rokeret endnu. Kongen står i centrum, og derfor har hvid gode angrebschancer. Det udnytter Susa med sit 17. træk. Springeren går til D5, og det er tilsyneladende et offer. Men det er kun et skinneoffer. Vi kan se på, hvad der sker, hvis sort slår den springer. Ja, og det gør vi så i en analysevariant, og derfor vil man kunne se, at der står analyse til højre for brættet. Vi undersøger således, hvad der sker, hvis den sorte bonde på E6 slår springeren på D5. I så fald står Susa tilbage på D5 med skak. Dronningen siger skak til sorts konge. Og nu har sort forskellige muligheder. En mulighed her er at gå imellem springeren, men så vinder hvid officeren tilbage efter trækket D5 til D6 på grund af bindingen af springeren. Derfor må sort måske prøve noget andet, ja. Og det kunne være at gå med dronningen til E7. I så fald så spiller hvid formodentlig sit tårn til E1, og vi kan se på, at hvis sort nu prøver på at redde sin springer, så tabes dronningen. Ja, det er fordi dronningen bevæger sig ud af linjen, og nu er den sorte dronning bundet foran den sorte konge, og det hvide tårn på E1 vil kunne slå den sorte dronning. Dermed er vi færdige med analysen og går tilbage og ser, hvordan at partiet udviklede sig i virkeligheden. Vi kan se, at springertrækket til D5, det truer en fæl skak, som vil vinde en kvalitet på Susa, og det er kun nødt til at dække. Det gør han med sit tårn, og Susa bringer sit eget tårn i spil, og vi kan se, at det virker meget fint i D-linjen ned mod sorts dronning. Nu skal Kurt gøre noget for at provokere, og han skaffer sin løber et felt. Samtidig tror han med at slå den hvide springer, og den er nødt til at flytte sig. Den bliver slået. Ja, det var vist forceret, var det ikke det, du... Jo, jeg tror ikke, der er andre muligheder her. Og Susa slår igen. Og nu ser vi pointen i sorts bonde fremstød. Løberen har fået et felt. Den går til C5 med tempo og tror nu med at slå det hvide tårn, som Susa må retirere med. Hun går... Ja, den går kun til D2. Ja, altså der er en mulighed for at doble tårn i D-linjen, som er vigtig. Nu får Kurt rokeret, og nu skulle man tro, at han truer med at slå springeren. Men Susa lader den bare stå endnu et træk. Og det får vi sandelig at se hvorfor, fordi nu slår Kurt nemlig om et øjeblik springeren. Ja, altså hvis Kurt ikke slår springeren i den her stilling, så trækker Susa den simpelthen tilbage, og så står hun klart bedst i kraft af sin kontrol af den eneste åbne linje på brættet, nemlig D-linjen. Men Kurt slår springeren, og Susa slår igen med sit tårn. Og dermed etablerer hun en binding af springeren på D7, som ikke kan flytte sig, uden at dronningen går tabt. Og det vil sige, at hun har ikke tabt en officer. Hun skal nok få den tilbage igen. Ja, altså nu ville den bedste mulighed for Kurt nok have været at gå ud af bindingen med det samme med sin dronning. I så fald ville Susa være nødt til at slå springeren, men Kurt kunne så slå den hvide bonde på E4. Og så ville der opstå et slutspil, hvor Kurt ganske vist ville stå dårligere på grund af tårnet på 7. række. Men det ville have været det relativt bedste. I stedet for, så spiller han sit tårn til E8. Det har den samme idé at true E-bunden, men nu laver Susa et godt træk i det, hun flytter bunden frem, hvor den er godt dækket. Og vi skal se på, hvorfor Kurt nu ikke kan redde sin springer. Hvis han nemlig går op med sit tårn og dækker springeren endnu en gang, så udnytter Susa bindingen i D-linjen, i det hun slår løberen. Og hvis Kurt slår den igen, så hænger dronningen. Derfor så flytter Kurt med det samme sin dronning ud af bindingen, og nu slår Susa springeren og truer samtidig det sorte tårn. Tårn flytter sig, og Susa skynder sig og flytter løberen igen, fordi det er jo D-linjen, der er hendes operationslinje, og hun truer nu med at gå ned og sige skak til kongen eventuelt. Og hvis vi tæller brikkerne, så kan vi se, at hun har en bund i overskud og klar gevindstilling. Kurt Hansen er gået med sit tårn fra A7 til A8 og garderer dermed sin svage baglinje. Og Susa trækker sin løber tilbage til G3, hvor den garderer F-bunden, som er bundet. Vi kan se, at hun forbereder et fremstød, og derfor er hun nødt til at gardere bunden først. Kurt Hansen garderer sin baglinje endnu en gang ved også at trække det andet tårn tilbage på 8. række. Og Susa fortsætter sin plan. Hun flytter kongen ud af bindingen, sådan at F-bunden er klar til at gå frem.
Så udfordrer Kurt Hansen de hvide tårne i D-linjen. Men i første omgang er det ikke noget, som generer Susa Polgar. Hun trækker sin F-bunden 2 frem, sådan som det var hendes mening, og nu truer den med at gå videre frem og gøre livet meget surt for den sorte løber, der står på G6. Netop denne løber er den brik, som Kurt Hansen benytter i et sidste desperat forsøg på at få kraftigt modspil. Han trækker den ned på D3. Herfra truer den hvide dame på E2. Men tilsyneladende står den jo bare i slag for bunden på C2. Så vi må hellere se på, hvad der egentlig sker, hvis hvid bare slår løberen med sin bunde fra C2. Det lader vi ham gøre, og vi ser, at sort i så fald slår det hvide tårn på D5 med sit tårn og har vundet en kvalitet. Men det var selvfølgelig ikke den måde, Susa Polgar havde regnet med, at det skulle udvikle sig. Nu slår hun det sorte tårn på D8 og ofrer dermed sin dronning. Kurt Hansen har ikke noget bedre end at slå den hvide dronning. Og nu slår Susa det andet sorte tårn. Og det er med skak. Den sorte konge har kun én mulighed. Den må flygte til H7, og Susa Polgar giver endnu en skak med sin løber. Den kan kun pareres på en fornuftig måde, det er ved at sætte bunden fra G7 op på G6. Og så kommer det afgørende træk, der får Kurt Hansen til at opgive. Tårnet fra D1 trækkes ned på D8. Hvorfor der opgives, det skal vi lige se i en kort variant. Vi kan nemlig forestille os, at sort ville forsøge at forsvare sig og skaffe et frit felt for kongen, ved at han slog den hvide løber på F5. I så fald vil det hvide tårn fra D8 gå hen på H8 og give skak. Den sorte konge prøver at flygte, men så kommer nådestødet. Det hvide tårn fra D8 går hen på G8 og giver skak, og denne gang er den dødelig, for der er ikke flere flugtfelter for den sorte konge. Det var altså fornuftigt nok at Kurt Hansen at opgive på det her sted, og så var der 2 point til Polgar-søstrene i dagens anden runde. De havde dermed reduceret til 6,5-4,5, men på det tredje bræt så det til gengæld ud til, at det ville blive dansk sejr. Lars Bo Hansen havde meget tidligt vundet en bonde, og hvis det havde været et normalt parti, havde det sikkert også været forbi efter ikke ret mange træk. Imidlertid er Judith Polgar en sej dame. Hun satte et gevaldigt forsvar op, og da hun spillede meget hurtigt, kan vi se, at Lars Bo Hansen er kommet i voldsom tidnød. Denne gang gælder det hele pointet, for han har ikke tid til at berøve hende for alle brikker. Så det er kun et spørgsmål, om det lykkes ham at sætte hende mat, ellers taber han hele pointet på at tabe på tid. Vingen hænger helt oppe. Vi er i de aller sidste sekunder. Og der er stadigvæk langt, før det kan lykkes Lars Bo Hansen at vinde partiet. Stadigvæk er han også bange for pludselig at lave en fejl, sådan så han også kommer til at stå ægte til tab. Og så faldt vingen. Det var lige et øjeblik, inden Judith Polgar ser det. Det er spilleren selv, der skal gøre opmærksom på det. Men hun kan glad konstatere, at hun har vundet partiet, og Polgars søstrene vandt alle 3 partier i den runde. En skuffet Lars Bo Hansen kan konstatere, at nu er stillingen kun 6,5-5,5 i dansk favør, før den sidste runde onsdag. I den mødes Kurt Hansen med Judith Polgar, og det er det højdepunkt, som de fleste har set hen til i denne match. Desuden skal Lars Bo Hansen møde Sofia Polgar, og Lars Jandorf skal møde Susa Polgar. Med deres moral har søstrene næsten indhentet det danske forspring. Vi vender tilbage i morgen aften og fortæller, om det også lykkedes dem at vinde den samlede match. Nu har vi skak med de unge og særdeles dygtige skakpiger, Polgar-søstrene. På
På Hotel Europa i Åbenrå starter turneringsleder Martin Nord ugerne før den tredje dag spil i matchen mellem de ungarske Polgar-søstre og de danske skakspillere Kurt Hansen, Lars Bo Hansen og Lars Schandorf. Her er det længe ventede opgør mellem de to stærkeste spillere i gang. Kurt Hansen skal have fejret banen, og Judith Polgar skal have træstumperne stillet pænt på plads, inden de tager fat på det første parti. Begge spillere er mellem verdens i øjeblikket 60-75 stærkeste, og det er specielt overraskende for Judith Polgars vedkommende. Både fordi hun kun er 13 år gammel, og fordi hun er pige. Ja, endda så stærk, så hun i øjeblikket regnes for verdens stærkeste kvindelige skakspiller. Selvom der er tale om hurtig skak, er Kurt Hansen mere motiveret end normalt. Han mener, at det gælder om ikke at tabe ansigt over for polgarerne med det samme, og han vil gerne bevise sin teori, at de er temmelig stærke i det taktiske, men endnu ikke fuldt udviklet i det strategiske. Vi skal ind på grafik for at se, hvorledes han forsøger at bevise det i det første partis slutfase. Vi kommer ind i partiet efter 33 træk, og hvordan vil du karakterisere stillingen, Erling? Ja, stillingen er fordelagtig for Kurt Hansen, som har hvid. Kurt Hansen har spillet den samme rolige opstilling mod Polgar søsternes kongeindiske, som ham og Schandorf har spillet i alt fire gange under turneringen her. Og i alle fire tilfælde har Polgar søsterne fået sig nogle svagheder på dronningefløjen, og danskerne har fået 3,5 point i de fire partier. Den svaghed, som sort har i det her parti, det er A-bunden. Det er ganske vist en fribunde. Men den er ikke nær så god som den hvide centrumsbunde på Dora 4. Det er faktisk en svag bunde, sort har på A7. Ja, og Kurt Hansen mener her, at hans stilling berettiger til at forsøge et officersoffer, i det han med springeren fra E4 slår bunden på G5. Og vi skal se, hvad der sker, hvis sort straks modtager det offer. Og det bliver i en analysevariant. Og der slår vi altså den hvide springer på G5 med bunden fra H6. I så fald slår Kurt Hansen igen med sin dronning og siger skak. Den sorte konge må flytte sig, og den får en ny skak. Og vi kan se, at uanset hvor sort går hen med sin konge, så vil det være mat i næste træk, enten med dronningen eller med det hvide tårn. Ja, og pilene viser altså de potentielle matfelter. Vi går ud af analysen igen for at se, hvad Judith Polgar foretrak at forsvare sig med. Hun spillede bunden fra E7 til E6. Og Kurt Hansen går med dronningen hen på E5, og der giver han skak til kongen på F7. Judith flytter imellem med bunden, og truer således med at slå både dronningen og den hvide springer. Og det betyder, at nu vinder hun altså rent faktisk officeren. Kurt vælger, inden han flytter dronningen, at give en skak. Han slår den hvide bunde på E6 med skak. Den sorte konge må flytte sig. Og så flytter Kurt sin dronning. Og nu må Judith indkassere officeren, fordi nu er hun jo foreløbig to bønder bagud. Hun slår med kongen. Det ville ikke have gjort den store forskel, hvis hun havde slået med dronningen, fordi Kurt ville have fortsat som i partiet. Ja, der kommer en bundestorm her. Bunden går fra E3 til E4. Og planen er selvfølgelig at ødelægge forsvaret omkring sorts konge med fremstødet E5. Og det prøver Judith at imødegå ved at flytte sin springer. Og nu kommer der et fikst træk. Kurt giver en skak med sit tårn. Og vi skal lige se, hvad der sker, hvis sort slår det tårn med sin dronning. I så fald så går den hvide bonde frem til D5 med skak. Til både siger skak til kongen og truer samtidig dronningen. Det vil sige, at sort mister sin dronning. Sort kan altså ikke slå det hvide tårn. Og må i stedet for flytte sin konge tilbage. Nu slår Kurt så bunden på F6 med skak. Judith må gå tilbage med kongen. Og Kurt fortsætter med at trumle frem med bønderne i centrum. Judith er nødt til at søge at bytte nogle af de hvide angrebsofficerer af. Det gør hun med tårntræk til B6. Og det har Kurt ikke noget imod, fordi han vinder endnu en bonde. Han slår tårnet. Judith må slå igen. Og nu slår Kurt bunden med sin dronning. Og det betyder, at sort nu ikke engang har en fribund at trøste sig med. Nu ser det lidt mærkeligt ud, at sort vælger at give en skak på D6. Det betyder nemlig, da den samtidig angriber dronningen, at der er tvungen dronningafbytning. Men her skal vi tænke på, at der er tale om hurtig skak, og at der ikke er så lang tid tilbage, før Kurt Hansen falder.
Judy Polgar beslutter sig altså for, at det vil være mindre farligt og sikkert også lettere at forsvare stillingen uden dronninger. Og derfor tager hun dronningeopbygningen. Hun slår selvfølgelig tilbage, efter at Kurt Hansen har slået hendes dronning. Men herfra er partiet for så vidt uinteressant på grafikken, fordi det eneste, det drejer sig om, er om de fire bønder eller de fem bønder når at trumle frem og skabe en dronning i tide til at vinde partiet. Samtidig med dronningafbytningen går Kurt Hansen ind i sit sidste minut. Nu gælder det om at trække hurtigt nok, og hele tiden skal han tage sig i jagt for, hvad der sker med springeren, som er en kedelig brik at skulle forsvare sig mod, når der er kort tid. Turneringsleder Martin Nord står og følger intenst med. Der sker så mange ulovlige træk i tidnød, mange flere end i normalt skak, hvor der jo selvfølgelig normalt ingen sker mellem mestre. Her faldt en bonde, men nu begynder de øvrige bønder at være så langt fremme, så de truer med at blive forvandlet til dronninger. Nu er den sorte springer næsten sat ud af spillet, og der er stadigvæk godt 30 sekunder tilbage. Så skal vi have fat i en dronning, og den står altid langt væk, når der er få sekunder tilbage. Kurt Hansen går ned for at få endnu en dronning, sådan en er der ikke, så bliver det et tårn i stedet. Skak. Der røg springeren, og så er der mat, og der er stadigvæk 15 sekunder tilbage på uret. Det var jo en helt komfortabel sejr. Kurt Hansen vandt også det andet parti mod Judith Polgar, og bagefter udtalte han sig om hendes skakspil. Strategisk er hun måske ikke så stærk endnu. Det andet side parti mod mig i hvert fald, især det første. Men taktisk er hun utrolig farlig, og der kan man altså meget, meget nemt komme galt afsted. Så jeg tror, hvis hun bliver ved med at spille så meget, som hun gør, så får hun også en bedre strategisk forståelse i løbet af ret kort tid. Så bliver hun endnu sværere med at gøre. Det samlede resultat af tre dages spil blev 11-7 til det danske hold. Sidste dag vandt danskerne første halvrunde 2,5-1,5, og da søstrene forcerede kraftigt i anden halvrunde for eventuelt at opnå uafgjort, blev det 2-1 i dansk favør her. Nok en uventet komfortabel sejr til det danske hold mod de meget berømte Polgar-søstre fra Ungarn. Ja, der er ingen tvivl om, at vi var meget opsat på at vinde den her match. Det var vi. Jeg synes, vi fungerer godt som et hold. Hvordan har kvaliteten af skakken været i de her 18 partier? Nej, jeg synes ikke, den har været så høj. Vi har set mange partier, hvor en spiller har haft mange brikker i overvægt, der har tabt partiet. Så er det enten blevet remis, eller man har tabt partiet. Og jeg synes også, i midtspillen er der blevet spillet temmelig dårligt, faktisk af alle parter. Men altså, det er jo, hvad man kan vente i hurtigskak, der kan kvaliteten jo ikke være så høj. Personligt, der foretrækker jeg jo længere betænkningstid, hvor kvaliteten er i højsædet. Også Judith Polgar foretrækker skak med normal betænkningstid, selvom hun mente, at der havde været vist meget interessant skak i den her match. Der er kolossal forskel på hurtig skak og skak med normal betænkningstid, fordi selve spillet oftest afgør et normalt parti, mens tiden er den vigtigste faktor i hurtig skak. Som Judith Polgar sagde, har der været masser af interessant skak. Og vi skal have endnu et eksempel fra dagens spil. Nu spiller Sofia Polgar hvid mod Lars Bo Hansen. Den kritiske brik i denne her stilling efter 22 træk er den hvide springer på H6. Ja, den springer den har forvildet sig lidt langt ind i fjendens lejr, og den har problemer med at komme hjem. Og derfor så skulle Sofia nok i den her stilling have spillet sin løber tilbage, og dermed indirekte garderet springeren. Og fra D2, der ville den have truet dronningen på G5, og det ville sort have afværget ved at spille sin bonde fra F5 frem til F4. Men netop det træk ville have givet springeren det flugtfelt, som den behøver. Det havde nok været den bedste mulighed for Sofia. I stedet for så vælger hun et meget spændende officersoffer, som vi skal se. Det hun spiller sin F-bonde 2 frem og truer den sorte dronning. Og der ser vi jo altså det, som du har snakket om før, at hun har gode idéer, men de er altså ikke alle sammen gode nok endnu. Det er ikke helt korrekt, hvad hun laver, tror jeg, men det er interessant. Hun mister jo altså den springer, hun har på H6, men vi skal se, hvorfor hun laver officersofferet. Hun bytter dronningerne. Og Lars Bo slår igen, selvfølgelig. Og så slår Sofia bunden på E5, og vi kan se, at hun har kun én bonde for officeren, men hun har nogle meget stærke forbundne fribønder i centrum. At det er fribønder, det vil sige, at der ikke står nogen bønder i vejen for dem på vej ned mod forvandlingsfelterne, ned på 8. række, hvor de kan blive til dronninger. Og sådan nogle forbundne fribønder, de kan være helt op til tårnvær, eller måske endnu mere, hvis man kan få en af dem til at blive til dronning.
Lars Bo trækker løberen tilbage og truer den ene af bønderne, men den går simpelthen frem. Og nu er sort springer truet. Lars Bo foretager lige en løbeafbytning. Og Sofia slår selvfølgelig igen. Og så må den sorte springer tage stilling til, hvad den vil gøre, når den nu er truet af den hvide bonde. Og den viger naturligvis. Og så går bunden et skridt længere frem, nu den kun et skridt fra forvandling, og samtidig truer den det sorte tårn på F8. Ja, tårnet det må flytte, og det blokerer selvfølgelig den farlige fribonde. Og den anden fribonde rykker frem. Det er først nu, den er en rigtig fribonde, fordi den har passeret den sorte bonde, som den står ved siden af. Og nu er der jo truslen om, at den her bonde kan rykke et skridt længere frem. Ja, altså, Lars Bo har her flere forskellige muligheder. Han vælger en forceret forestillelse, hvor han faktisk offrer et tårn for at få has på de farlige fribønder. I det han slår den hvide C-bonde. Der var også andre muligheder, men han spiller er udmærket. Selvfølgelig prøver Sofia på at få en dronning. Hun rykker frem på D7 med sin bonde, og hun truer tårnet på E8. Og hvis ikke hvid eller sort gør noget radikalt nu, så bliver der simpelthen en dronning i overskud til hende. Ja, tårnet må slå den ene af bønderne, og det gør den. Og så får Sofia sin dronning. Og siger samtidig skak. Og det giver ikke Lars Bo noget valg. Nej, han må slå dronningen med sit tårn. Og så slår Sofia tilbage. Og det er også med skak. Ja, og igen har Lars Bo kun et træk. Han må gå frem med kongen. Og her kan vi foretage en optælling af brikkerne. Og vi kan se, at Lars Bo har en springer og to bønder mod et tårn. I det, man regner med, at springer og løber er omtrent lige meget værd. Og hvis man skal vurdere stillingen, så må man sige, at den materielt er temmelig lige, men faktisk er den fordelagtig for Lars Bo, i det at springeren på C5 er meget, meget stærk. Den dækker bunden på B7, som står på en halvåben linje, og samtidig dækker den indbrugsfeltet på D7, hvor det hvide tårn måske kunne trænge ind i sort stilling. Så derfor så har sort faktisk ret klar fordel i den her stilling. Og det er også den fordel, som det uden større besvær lykkedes Lars Bo Hansen at omsætte i gevinst, og han vandt begge sine partier i dagens dobbeltrunde mod Sofia Polgar, altså også 2-0 på det bræt. Men vi kommer til det sidste opgør, og der lykkedes det ungarerne at få lidt trøst. Sofia Polgar er her i gang med den kombination, der gav hende sejren i dagens andet parti, efter at det første parti med Lars Jandorf var sluttet remis. Vi går ind på grafikken lidt tidligere. Sort har lige spillet sin løber til C8, og derfra truer den det hvide tårn på H3. Alligevel er det partiets afgørende fejl. Sousa udnytter elegant, at hun får en chance for at true den sorte kongestilling. Ja, hun slår med sin løber den sorte bonde på D6 og truer den sorte dronning. Og det betyder, at sort er nødt til at slå igen. Det betyder, at Sousa Polgar har offret en officer, men hun stiller straks en kraftig trussel, når hun trækker sin bonde fra E4 til E5. Derfra truer bonden den sorte dronning, men samtidig er der blevet dobbelt trussel mod H7, hvor vi kan se, at både løberen fra D3 og tårnet fra H3 truer. Sort er nødt til at tage stilling til truslen mod dronningen, og Lars slår bonden på E5. Det var også muligt at stå med dronningen. Det fører til lignende varianter som i partiet. Herefter kan løberen fra D3 slå på H7, og det med skak. For ikke at blive mat, må den sorte konge flygte ud af hjørnet. Og Sousa fortsætter med at give en skak med tårnet. Den sorte konge må flygte endnu en bid. Og nu slår Sousa den sorte bonde på Erik 5 med skak. Det er tungt at slå tilbage for Lars Jandorf, og det hvide tårn fra E1 går op og slår den sorte dronning, og det er igen med skak. Og nu kan vi se, at den sorte konge er nødt til at holde tårnet på F8 dækket, ellers så bliver det taget gratis af det hvide tårn, og det betyder, at Sousa vinder officeren tilbage her. Fordi Lars Jandorf trækker sin løber imellem på E6. Selvfølgelig bytter Sousa Polgar nu på F8, og når der bliver slået tilbage, så kan løberen på E6 indkasseres af bunden på D5, og det betyder, at vi nu har fået en ganske afklaret stilling. Ja, altså vi er simpelthen to bønder foran, og 7-8 træk senere opgav Lars.
Susa Polgar spillede bedst af de ungarske søstre, og forældrene beundrer her den kombination, med hvilken hun vandt det sidste parti. Hendes spil gav grund til optimisme, før alle tre søstre i de kommende 14 dage skal spille stormesterturnering på Fyn. Scorer Susa her en stormesternorm, bliver hun den første kvinde, der har erobret stormestertitlen på normale betingelser, altså i turneringer blandt mænd. Susa Polgar, er der chance for, at vi vil få søstrene at se i kamp om det åbne verdensmesterskab eller i de åbne holdturneringer blandt mænd? Well, for individual tournaments, it's not a problem because it's allowed. Der er ikke noget problem, når det gælder det individuelle verdensmesterskab, hvor kvinder godt kan være med, men for tiden har man lukket holdmesterskaberne for mænd på en sådan måde, så at bare fordi man er kvinde, kan man ikke få lov til at være med på det. Women can't play in the team just because they are women, even though by their strengths they could fit in the team. Og hvad mener du om sådan en regel? Discrimination against women. Det er simpel diskrimination af kvinderne. Et nederlag i hurtig skak tager familien med oprejst pande. Det kan ikke svække den fremtidige optimisme. Judith Polgar er, selvom hun skuffede i Åbenrå, stadig familiens bedste bud på en verdensmester. Og det er ikke den kvindelige verdensmestertitel, hun sigter imod. Spørger man hende, om hun regner med, at det er Kasparov, hun siden skal udfordre, er svaret ganske klart. That's the title you want to win. Yeah.